Mit navn er André, og jeg vil vise jer et trick. Det hedder Disappearing King. Prøv at se her. Verdens hurtigste konge. Bum! Så I, hvor hurtigt han var? Nej, det gør jeg nok ikke, fordi han vendte sig om. Vi kan prøve igen. Bum! Så kommer han fandme tilbage. Der er faktisk en lille hemmelighed, ikke? Det er fordi, han har en rød bagside. Jeg prøver at vise jer det igen. Prøv at se her. Nej, hov, der er vist noget galt her. 2 røde bagsider. Prøv at vente. 2. Nu bliver jeg godt nok forvirret. Prøv at vente. Vi prøver lige at fjerne et af kortene. Så vi har en rød konge, og vi har en sort tiger. Okay, det er til at finde ud af. Men nu har vi 2 røde tiger. Er I forvirret? Det er jeg også, og det tror jeg også kongen er, fordi han er i hvert fald smuttet. Disappearing King.